Det her tapet er et umuligt synspunkt. En af de eneste ting, som man faktisk ikke kan se i hele verden, det er sig selv. Man kan allerhøjst se en refleksion af det. Og man kan specielt ikke se sig selv nedefra. Men det kan man måske godt alligevel. Fordi der er den her børnesang. En lille nisse rejste med ekstra post fra land til land. Hans agt var at hilse på verdens største mand. Han kom til Stormongolen, og der hvor kæmpekålen gror. Men mellem alle kæmper, han tykkes ingen stor. Der gik han ned til havet og stirrede i det klare vand. Han smilte, til nu havde han set den største mand. Og her kan vi se, hvordan han kigger ned i vandet.